Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der sidder vi her i bilen sammen med Tommy. Hvad så alle sammen, velkommen til endnu en video. Håber I har det fucking godt derude. I dag skal vi prøve at lege Team Tidslinjen. For en dag, jeg er netop kommet til Odense for at hjælpe Jesper. Vi skal nemlig til et lærersalg meet and greet, yeah. Hvor vi kommer til at møde en masse. Jeg kommer til at filme behind the scenes, og så kommer jeg til at filme meget på hans kanal, så hvis I ikke allerede følger Jesper, så kan I allerede gøre det her op, yeah, på kortet her, og så ned i link i beskrivelsen. Er det rigtigt? Det er lige præcis rigtigt. Lige præcis, og for at ligne en, der arbejder, skråstrej hjælper Jesper, så skal jeg sgu have noget merch på. Ikke mit merch, men hans merch, så skal vi ikke bare tage det på? Let's go! Så for sagen, så har vi det på. The merch. Strong. Stærk. Normalt plejer jeg ikke at gå i favorit tøj, men jeg gør det i dag for at hjælpe ham, så vi også lige kan reklamere. Så hvis I ikke har fundet noget merch endnu, og I godt kan lide hans merch, så kan I bare besøge hans... Så kan I bare besøge First Grade og søge på tidslinjen. Der er en link i beskrivelsen til hjemmesiden. Lige præcis. Shout out. Let's go, så er det tid til at køre mod Kolding. Og du har taget din trampolin med. Ja, yeah. Og det kommer I selvfølgelig til at se. Kommer til at vise tricks, jeg tror de er bedre end mig, så... Uh-huh. Så har vi nået første pausestation, vi er i Middelfart et eller andet sted. Ja, yeah. Ha' en god dag. Tak og lige meget. Hvad så alle sammen? Ja, yeah, nu har Lunder Jesper min mikrofon, fordi hans den er fucked. Min er fuldstændig fucked. Ja, yeah. Det er om baggrunden, der kører Brian rundt. Lige præcis, så ja, jeg har ikke mikrofonen på nu. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men jeg håber ikke, det gør så meget igen. Jo, noget mega unikt. Det er 2020, der First Grade har fået deres egen sprit. Ja. Iskold. Og så har vi lagt alt merch op. Der er en timelapse på Jespers kanal, ja, hvor vi har sat det hele op. Klar og snor lige. Og så selvfølgelig har vi også merch på, så vi kan reklamere. Netop, lige præcis. Det bliver spændende det her, Jesper. Det gør det. Det bliver virkelig spændende. Og du siger bare til, hvis jeg skal filme for dig. Selvfølgelig. Hvis nu jeg har din kamera med. Ja, yeah, vi er tidligt på den. Vi har forberedt det hele. Nu tænker vi bare at gå rundt, så jeg sætter en timelapse i gang. Altså bror, er du spændt? Ja, det er mega fedt. Jeg hygger mig. Det er mega nice. Jeg hygger mig. Hvor meget har du fået solgt indtil videre? To ting. Det er så fedt. Hvad så alle sammen, så er vi tilbage. Jeg står lige og sælger på Jespers fod. Han er lige på toilettet, så jeg er hans dobbeltgænger. Ej. Men ja, her er hans merch. Vi har fået lidt mere frem. Og vi har fået solgt en del, og det er mega nice og fedt. Og ja, nu står jeg bare og holder øje med hans fod, imens han er ude på toilettet. Hvad så alle sammen? Der er snart pause, hvor vi endelig kan lige slappe af og lige mødes med de andre, fordi vi har jo stået i hver vores båd. Og ja, vi rammer snart de 1000. Jeg glæder mig. Jeg håber, at vi rammer en inden. Eller det ved jeg ikke. Det kommer vi ud. Fuck det. Lad os springe frem i tid. Let's go. Skal du tro mig? Skal du tro mig? Hey, hey, jeg har en bodyguard. Hey, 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 du skal ikke gøre noget. Hvad laver du? Hvad laver du? Hey, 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 hey. Kom. Okay. Der er YouTube-vold her. Iskold. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Ja, tak. Fed domne. Det hele First Grade crew. Let's go. Så er der mad. Jeg lige før fik en vegansk sandwich. Og nu står vi og brødrer følelsen for at hjælpe i dag. Ja, tak. Ja, tak. Så ville jeg nok godt tage en kage med, tror jeg, hvis det var dig. Ej, jeg er også på lidt på kur. Ja, ja, det er i morgen. Ja, ja, det er i morgen. Det er nok. Og så i morgen, så er det også i morgen igen. Og så er det i morgen igen. Det er først i morgen. Lige præcis. Okay, så skal vi med fingrene. Sådan her spiser tidslinjen pølse og brød. Oh my god. Sådan der. Vi får lavet en hotdog eller hvad? Fuglen. Ja tak. Vi støtter lokalt. Er det ikke sådan, Jesper? Stærk. Nu gør vi. Du drikker alt for meget. Eller faktisk, jeg drikker for meget Pepsi, så det bliver lidt kedeligt, ikke? Faktisk altså, og Pepsi. Pepsi bliver næsten for kedeligt, jeg drikker det. Det var bare... dine drinks. Ja, yeah.
shit, mand. Så er vi fandme klar. Så er vi fandme klar. Ja. Ja, tak. Der er BF Lifestyle. Og alle de der lækre biler. Det er BF. Det er frækt, det der. Så har vi nogle lækre biler fra BF Lifestyle. Den her bil er stadig tændt. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Der. BF Lifestyle. Lidt. Ja, tak. Nice. Yeah. Nice, bro. Yo. Hvad så, bro? Endelig. Det er fucking længe siden set dig, mand. Sindssygt. Han sælger den stadigvæk. Vi er ved at nå til vejs ende. Klokken er snart 6. Yes, tak. Har det været en god dag, Jesper? Ja, det er. Det er mega fedt. Ja, tak. Det har været en fucking fed dag. Det er hyggeligt. Og det er også fedt, at Hannibal gad at komme og besøge os. Det er ham, der har lavet min trailer for resten. Let's get it. Hvad så, Jesper? Er det ikke med at være afslutning på dagen? Ja, vi har været snart dag. Det er vanvittigt. Det er fucking vanvittigt. Desværre så kan du ikke komme med i morgen. Det er fucking nederen. Hvis det er, så skal ja, det er fucking nederen. Jeg har fået arbejde. Jeg vil ikke sige, at det er en skurk, men det er det i mit arbejde. Men jeg skal arbejde i morgen, så jeg kan desværre ikke hjælpe mere. Men altså, det var en fed dag og fed oplevelse. Fedt at møde alle folk her. Især IQ. Vi ses i morgen, drenge. Ja, præcis. Det får du fandme ikke lov at løbe med. Husk at sige tillykke til ham. Hvad dato er det? Aiku han havde fødselsdag den 6. september. Lige præcis. I morgen fra i dag, da jeg filmede det her. Men det er den 6. Det siger, det er nogle dage siden. Men ja, nu er det egentlig tid til at afslutte vloggen. Nu hvor I nåede så langt går ud fra, at I kunne lide vloggen, så håber jeg, at I gider subscribe og ring den klokke og give den her video en stor fed like. Og tak fordi du inviterede mig med. Det var fucking hyggeligt. Ja, det og det var fucking fedt at hjælpe dig. Jeg synes, det var en fed oplevelse. Men ja, jeg skal arbejde. Det er noget lort, men sådan er det. Men ja, vi ses en anden gang alle sammen. Tak fordi I så med. Raw! In the garden, rose in the roses. Summer said it started, died of me up, now I'm golden. Think the glass in the match the frames.